Så står vi i Johannesburg Lufthavn, og vi skal hjem efter en lang rejse i Sydafrika. Det har været vildt. Rigtig vildt. Vi har lavet rigtig mange forskellige ting. Jeg glæder jer til at se, at vi snaver både med 2- og 4-benede dyr, som er meget store. Og vi leger med hajer, og tænker vi ellers? Vi står på snowboard. Og snowboard, ja. Det var fedt. Ja. Og en masse andre ting. Der er simpelthen så meget. Altså, jeg ved ikke, hvor lang tid den her film kommer til at være, men minimum 4 timer eller sådan noget. Ja. Så sætter jeg godt til rette. Og jeg håber, I kommer til at kede jer. Vi har i hvert fald ikke kedet os. Nej.